Vi er på vej ind til foredragsholder og forfatter Michelle Hvid for at se, om hun vil støtte op om vores Røde Kors-projekt. Kom med. Da jeg hørte om Anne Sachs initiativet med at samle BH'er ind, som man har liggende, man ikke skal bruge sådan noget, så tænkte jeg, det kunne godt lige ramme mig. Og da jeg jo har været ambassadør for Røde Kors i mange år, så vil jeg rigtig gerne støtte op om det her initiativ. Og så må jeg jo gå i mine skuffer og finde noget af det lingerie frem, som har ligget der meget længe, helt ubrugt, fordi jeg måske ikke lige helt kan passe det mere, eller fordi det måske er købt lidt forhastet. Den får jeg da på igen en gang, når jeg har levet af spinat i en måned, som I aldrig. Så den kunne I for eksempel få. Det er også en meget, meget fin lille en, som af en eller anden årsag aldrig går med. Vi er jo meget privilegerede. Altså, der er jo rigtig mange mennesker i Danmark, der er meget privilegerede. Og det er jo synd og skam i det hele taget, om det så er BH'er, eller hvad det end er, man har liggende i skufferne. Så jeg synes bare, det her det er et super fedt projekt. Jeg har ikke noget liggende, som jeg af nostalgiske årsager har gemt, men jeg har noget liggende, som jeg har gemt af jubeloptimisme. Og nu er det måske bare på tide, at det kommer nogle andre til gavn.